Hej, jeg er skizofreni, en sindslidelse, og jeg har tænkt på at prøve at lave nogle videoer omkring, hvordan jeg oplever det. Ja, det er egentlig mest for at lære det her Wondershare videoprogram, men så skulle jeg jo snakke om et eller andet, og skizofreni er der ikke så mange, der har, så det kunne være, at der var nogen, der synes, at det var interessant. Ja, formatet det bliver sådan lidt råt, havde jeg tænkt mig. Og så skal jeg prøve at se, om jeg kan udnytte nogle af de effekter i det her tool. For at se, om jeg kan lave sådan en tanke ud ting, så man kan følge med i, hvad der foregår inde i hovedet på mig. Desværre så er de fleste af dem, der har skizofreni, ikke særlig funktionelle. Der er jeg tilsyneladende meget heldig med trods alt at kunne have et arbejde og et sådan nogenlunde normalt familieliv. Selvom det er svært at fungere med skizofreni, så kan man godt, og når jeg har fået noget medicin, så fungerer jeg også sådan helt normalt, næsten. Jeg kan godt tænke mig at prøve at komme med et eksempel på, hvor at det er svært for mig. Men ellers har jeg tænkt mig at prøve at fremhæve de fordele, man kan have ved at have en hjerne, der kører lidt for hurtigt hele tiden og i lidt for mange spor. Nu vil jeg lige skifte over til nogle af de der effekter, hvor man kan have flere skærme kørende samtidig. Det tror jeg kommer til at fungere meget fedt. Men det her det er så hvorfor kan han sidde og screen i skægget, det ser det ud til, at hvem ved, om det overhovedet virker fint. Det er jo ikke sikkert, at der er nogen, der synes det. Hvad sker der? Den tager vi lige igen. Men det her det er så hvorfor kan han sidde og screen i skægget, det ser det ud til, at hvem ved, om det overhovedet virker fint. Det er jo ikke sikkert, at der er nogen, der synes det. Ja, det er et typisk scenarie, hvor at uanset hvad jeg laver, så kører der sådan en anden stemme, som hele tiden evaluerer mit udtryk, og hvordan jeg gør med hånden nu, og nu kommer jeg til at smile lidt, og bliver lidt for meget, og ja, jeg bliver hele tiden evalueret af mig selv, og nogle gange selvfølgelig ikke helt, at det er mig selv, der evaluerer mig, og så er det som nærmest som en stemme ved siden af, men det er min egen stemme, jeg har fået det at vide af. Men det kan være utrolig generende, og det koster rigtig mange ressourcer for mig at hele tiden have den der evaluering kørende. Og hvis man så snakker om et specifikt emne, eller et problem, eller noget programmering, eller noget politik, eller uanset hvad det er, så kan man altid tænke sådan, hvad nu hvis? Og det gør jeg også. Og jeg gør det bare sådan lidt samtidig, så det bliver tit blandet sammen. Og så nogle gange, så kan jeg ikke rigtig holde styr på, hvad har jeg sagt, og hvad har jeg tænkt, og fik jeg det at vide af en anden person, altså en rigtig person, eller var det mig selv, der tænkte det? Og så bliver det akademisk nogle gange. Ja, det var første video. Jeg håber, at du synes om det.